Hej, velkommen til Skæv Strøm. I dag der skal vi lege med 3D, og vi skal faktisk lave en tegn og gæt 3D-leg i programmet Tinkercad. Og derfor så har jeg lige fået to rigtig gode kammerater med. Det er Christian Toft. Hej Christian. Hej Martin. Og så er det Max, min søn. Hej. Godt. Og vi kører over Zoom imens. Så nu tænker jeg, at jeg lige åbner Tinkercad en gang. Her er Tinkercad. Det er jo det dejlige 3D-tegneprogram. Og så sletter jeg lige alt det juks, jeg har siddet tegnet her væk med det. Bum. Men så skal jeg jo dele det med nogen, og jeg trykker lige på det her lille ikon med en person, og trykker kopier link, sådan der. Og så er det bare ind i Zoom, og smide linket ind til jer, sådan der. Værsgo. Og så skal I lige, når I kommer ind, så kan I lige skrive jeres navn derinde, så ved jeg ligesom, at I er derinde. Så kan vi nemlig tegne sammen i det her program. Der er en, der tegner frihånd, det skal nok blive flot. Ja! Er det dig, der skriver ja, Max? Du er her? Ja. Godt. Sådan der. Max, Martin og Christian, så er vi her alle sammen. Perfekt. Hvordan skal vi egentlig beslutte, hvem der starter? Skal vi lave sten, saks, papir? Ja! Yeah! Det bliver mig. Jeg snød kun lidt. Der var noget lag, tror jeg. Ja, det var lag. Det kunne jeg ikke gøre for. Okay. Nå, men jeg har fundet en ordliste med sjove tegn og gæt-ord, fordi jeg har ikke lige tegn og gæt her. Så jeg vælger lige et fra dem, og jeg tænker, det skal være den her. Jeg siger selvfølgelig ikke, hvad det er. Er I klar? Så går jeg i gang. Fugl. Nej, det er det ikke. Et fuglehus. Ja. Nej, det er det heller ikke. Det er det heller ikke. Det kunne jo være et kamera. Okay, det er et lyrt. Og et Var det gode. Det er sådan, det var lige præcis. Det var den her, jeg skulle gætte. Det var blyantspidseren, ikke? Okay, det føler jeg lidt hattig. Nej, jeg tænker, du er den første til at sige blyantspidseren, Max. Vil du have den, eller? Nej, det er ikke du gættede. Okay. Christian, den var din. Så, så skal du finde et ord, Christian. Yes. Det er et hus. Nu nærmer I noget. Ah, så svaret er et vindue. Et vindue. Yeah! Og okay. Men vil jeg lov til at sætte det der vindue i? Ja, det er rigtigt. Så er det, så er det mig igen, Max. Nu må du se at komme ind i kampen. Ja, nu skal jeg sørge for at vinde her. Ja, okay. Yes, jeg ved lige, hvad jeg skal lave. Okay. Godt. Ja, det er en skovhugger, der er i gang med at køre det 3 år med motorsav. Ja, det er motorsav er det rigtige svar. Nå. Sådan der, godt gættet. Perfekt. Okay, Max, så er det dig. Ah, jeg ved det. Det er et telt. Ja. Jeg var ved at sige skateboardrampe, så det var godt. Ej, det er godt lavet. Okay, skal vi prøve, hvor vi er to, der samarbejder mod den tredje? Altså, så vi er to, der aftaler et ord, som vi bygger sammen, og så skal den tredje se, om den kan gætte det. Godt. Hvis nu Christian og Max, hvis I starter med at samarbejde, så kan I bare skrive det ord, I vil lave. Det kan I bare skrive i chatten. Jeg skal nok lade være med at kigge. Skriv I det i Zoom-chatten, ikke? Yes. Okay.
En rumraket? Er det en rumraket? Det er en rumraket. Ja. Sådan. Okay. Nå ja. Åh, okay. Oh, det var sådan et hyperspeed stjerne, du lige lavede der. Ja, fuldkommen. Ja, det er en hurtig rumraket, det der. Det kan man godt se. Ja. Going into hyperspeed. Så Christian, skal vi samarbejde mod Max? Ja, lad os gøre det. Okay. Godt. Jeg har set mine evner til at gætte. Ja, okay. Christian, jeg har et bud her. Yes. Du får det i Zoom-chatten. Er du klar? Og Max, du må ikke kigge i Zoom. Nej, jeg lukker bare. Ja. Max, skal vi prøve at slå Christian? Så bygger vi noget sammen. Yes. Tak fordi I ville lege med. Det var sjovt. Og man må sige, at jeg tror, det bliver sådan nogenlunde uafgjort. Hej hej.